Emil, hvad siger du til det? Hvordan gik det? Ja, det var en tæt kamp, og vi kom ud i straffe, og så ender vi. Men er det... Prøv at fortælle lidt om kampen. Hvad er det? Altså, det er kampen mere sådan lidt meget roligt. Vi er knoldet med, og... Vi har gang på en kvist, så... Det er lidt til nogle slåskampe og sådan noget. Ikke så køn kamp. Men hvad tænker du sådan under kampen? Er du nervøs? Ja, selvfølgelig er jeg nervøs, men altså, jeg synes, at de første 10 minutter, der var vi var lidt presset, og, men jeg synes, vi kommer rigtig godt efter det. Vi har lavet nogle opgaver, så... Jeg er til dig ned. Ja. Hvad siger du? Du så ikke så tilfreds ud? Nej, jo. Det var egentlig lang tid. Chancer undervejs. Er der lidt at tale om inden det, som er vanskeligt omkring sådan ting, så det er bare, vi må få spillet lidt mere sammen, og så skal vi. Hvordan har du det lige nu?